stofforbruger 4, det kan man godt sige. Stuepært er charmerende. Yes, hun skal med hjem. Når jeg er stiv, så smider jeg alligevel tøjet. Jeg kan godt lide at være nøgen. Jeg elsker at være nøgen. Jeg har fundet min favorit, og du holder den, ikke? Langt væk. Hej Mads. Der er nogen, du kender her? Ja, hvad så? Ja, der var så min ekskæreste nede, og en jeg har ligget og været lidt sammen med her. På samme tid ligefrem? Ja, også lidt. Okay, det var jeg så ikke klar over. Diana, hvad er der galt? Det er så min ekskæreste. Nej! Jeg har det svært. Til et andet sted, så føler jeg bare, at det hele er gået ud over mig lige nu. Jeg er så indebrændt. Hvor er jeg dum, mand. Jeg er sindssygt ked af alle de mennesker, jeg kommer til at træde på. Han gav mig ikke en chance. Jeg håber, du rører ud i næste uge. Paradise Hotel. Ny sæson fra mandag den 11. februar på TV3.